Velkommen til et lidt anderledes webinar i aften. Skulle emnet have været noget ganske andet, men der er jo mange ting, der lige nu glider lidt i baggrunden. Det er stadigvæk vigtige ting, men der er noget, der overskygger det, og det er selvfølgelig situationen i Ukraine. Der er sandsynligvis rigtig mange af jer, der sidder med spørgsmål. Nogle af dem kan besvares, andre af dem kan vi simpelthen ikke finde nogen mening med, men det kan jo også være et svar i sig selv. Så tanken er, at vi i løbet af den næste lille time kan stille Lars spørgsmål. Det kan I gøre herunder på Facebook, under i kommentarfeltet, og så vil vi løbende få dem op her, så jeg kan stille dem videre til Lars, og så vi kan forhåbentlig måske få svar på nogle af tingene, eller i hvert fald få Lars' og din holdning, Lars, til nogle af de spørgsmål, som jo er derude i den her situation. Men inden vi går til det, og mens I skriver spørgsmål, og I skal endelig gå i gang med det nu, så de begynder at poppe op herinde, så plejer vi jo lige at starte med en lille status på Moderaterne, og Lars, der er jo faktisk nyt, for du har lige lagt en status op. Jamen det er rigtigt, fordi vi har jo samlet vælgererklæringer ind til Moderaterne, man skal bruge godt 20.000, og vi har næsten 26.000, og selvom der kan smutte en enkelt, når Indenrigsministeriet går dem igennem, så har jeg nu skrevet til Indenrigsministeriet og bedt om at få afsluttet den her indsamling af vælgererklæringer, sådan at Moderaterne kan blive opstillingsberettiget formelt til næste folketingsvalg. Jeg har også bedt om at få et partibogstavet M. Og så vil der gå nogle dage, mens Indenrigsministeriet skal sidde og kigge på det, og så satser jeg på, at vi om meget kort tid får den her formelle godkendelse, så vi er opstillingsberettiget. Det rokker sig ikke en tøvel ved vores plan, som jo er, at vi stifter partiet, og det gør vi i grundlovsdag den 5. juni, 2022. Vi gør det i DGI-huset i Vejle. Der er allerede, hvis jeg ikke husker meget forkert, så er det vel hen ved 500 mennesker, blandt dem, der allerede har meldt sig ind i Moderaterne, som også har betalt de 150 kroner ekstra, det koster at komme med til årsmødet. Så det er jo ganske flot. Jeg håber, det bliver et rigtig godt, stort grundlovsmøde, hvor vi samtidig har stiftet en generalforsamling i Moderaterne. Det er stadig den plan, vi kører efter, men man kan sige, at ved vi nu slutter den her indsamling og får den her, går jeg ud fra, håber jeg og tror jeg på, godkendt til Indenrigsministeriet, så er der sådan en formel sten, der er ryddet af vejen. Og sådan har vi jo arbejdet med det her, siden vi sidste år på grundlovsdag sagde, at vi laver et parti, det kommer til at hedde Moderaterne. Sten for sten er ryddet vejen og gør os i stand til at stifte partiet på grundlovsdag. Det går godt med det. Der er mange, der allerede har meldt sig ind. Der er fortsat lidt forvirring, der er stadig mennesker, jeg møder på min vej, som tror, de har meldt sig ind, fordi de er med i det politiske mødested. Men det er jo noget andet, og det holder vi fast i. Og jeg er helt sikker på, at der er mange af dem, der er med i det politiske mødested, som ikke kommer til at melde sig ind i Moderaterne, men som gerne vil være med i den her brede politiske debat, vi for eksempel har i vores webinar. Jeg er også helt sikker på, at der er rigtig mange, der vil melde sig ind i Moderaterne. Det kan man jo gøre inde på Moderaternes hjemmeside. Nogle har gjort det, flere kommer til, og man kan så også tilmelde sig vores årsmøde. Men der er i hvert fald en formel barriere, vi nu rydder af vejen. Og det er jo stort, når man har siddet her. Vi har jo siddet her nu i, jeg ved ikke, 14-15 måneder hver uge og arbejdet på det her. Og der er det her jo altså, man kan godt mærke det, ikke? At nu er det altså faktisk et parti, og man kan især mærke det, fordi der er 26.000 mennesker, godt og vel, som har sagt, at det her, det vil de gerne. Det synes de er en spændende vej at gå til Folketinget. Man kan jo ikke prøve lige at dykke ned i, fordi selvom vi lukker det her, selvom vi nu er et opstillingsparat parti, jamen så er vi jo ikke på, vi er jo ikke i Folketinget. Du er i Folketinget. Så, jeg er i Folketinget. Ja. Moderaterne er det jo ikke rigtigt, fordi Moderaterne findes jo ikke endnu. Og det er der mange, der har svært ved at forstå, men det gør vi jo ikke. Fordi hvis jeg skal repræsentere sådan for alvor partiet Moderaterne i Folketinget, så synes jeg jo, at vi lige skal have stiftet partiet først. Og det gør vi først på grundlovsdag. Jeg skal ikke lægge skjul på, at vi har da også talt om, skulle vi ikke se at få lukket det her noget før, og så få rakt hånden op inde på Christiansborg og sige, nu er jeg ikke mig selv, nu er jeg Moderaterne. Fordi det kunne der være mange fordele knyttet til. Altså på det helt praktiske plan er det sådan, at jeg har et kontor, og min sekretær har et kontor. Når vi bliver et parti på Christiansborg, så får vi pludselig 4 kontorer. Vi får 10 IT-arbejdspladser. Vi får faktisk 82.000 kroner ekstra om måneden til at ansætte folk for. Og det har vi jo sådan set kunne have haft adgang til siden september, hvis vi har trukket en streg i sandet der, og så ringet til præsidiet og sagt, nu er jeg Moderaterne.
Når vi ikke har gjort det, og stadig ikke gør det, selvom vi sådan set godt kunne bruge både pengene og medarbejderne, så er det fordi, at vi synes, det er det rigtigste at komme i mål med det, vi er i gang med. Og det er jo mange ting. Altså, vi har lagt meget politik ud på vores hjemmeside. Der kommer mere politik. Vi arbejder på forskellige oplæg. Vi er i god diskussion med rigtig mange mennesker, der sikkert gerne vil være kandidater for os. Vi har holdt allerede 2 internatmøder og skal snart have 1 mere med den her kreds. Vi er i gang med at bygge en organisation op rundt omkring i landet. Der er nogle unge, der gerne vil lave unge moderater. De mødes her i weekenden. Og alt det der vil jeg jo gerne have, at vi får rigtigt på plads, inden vi sådan bliver et rigtigt parti på Christiansborg. Ikke? Men det rokker ikke ved, at det er en rigtig dejlig følelse at kunne sige, nu kan vi ligesom tage den ned, at det er på plads. Det betyder jo også, jeg tror ikke, det kommer til at ske, men hvis statsministeren nu lige pludselig sagde, at vi laver et forårsvalg, fordi jeg kan ikke komme i mål med det der, Danmark kan mere, hvilket jo er mærkeligt. Regeringen foreslår, at man skal sætte en beløbsgrænse på 375.000. De blå partier siger 365.000, og de der 10.000 kroner, det skiller jo bare vandene. Men hvis det så pludselig brænder sammen, når der kommer et valg, jamen så er vi jo ikke afhængige af, at vi pludselig skal til at søge Indrigsministeriet i panik, så er det på plads, ikke? Så vi er lidt mere klar, end vi var for bare en time siden. Jeg synes, vi skal skifte til Ukraine, og især fordi spørgsmålene vælter ind. Og man kunne jo starte med det her, Lars, står på skærmen her, Anne Østergaard, som stiller et spørgsmål, som jeg tror, ingen kan svare på rigtigt. Hvorfor er der egentlig krig? Der skal vi vel, Lars, ind i Putins hoved. Ja, og der er ikke, jeg ved ikke, om jeg har sådan på den måde lyst til at bevæge mig ind i det. Jeg synes, det er svært at finde en rationel forklaring på, hvorfor han har lavet en fuldskala invasion af Ukraine. Altså, hvis man endelig skal lede efter den, så er det jo med afsæt i, at Rusland føler, at Vesten er kommet for tæt på, ikke? Med alle de østudvidelser, vi lavede efter murens fald. Vi optog en række nye lande i NATO. Vi har jo givet sådan et halvt tilsagn til Ukraine om, at de på et tidspunkt også kunne blive en del af den her vestlige paraply. Og der sidder jo så, ja, måske også lidt en paranoid mand i Kreml, som tænker, at det her det er kommet for tæt på, og som gerne vil opretholde sådan nogle bufferzoner op mod Vesteuropa. Og så har han jo også nogle drømme om et stort Rusland, ikke? Og det er vel sådan nogle ting, det er jo det, der ligger bag annektionen af Krim og Donbass, men han har jo overrasket hele verden og alle analytikere ved at gå fuldt ind i Ukraine. Jeg tror, at de fleste havde forestillet sig, at han måske ville annektere de her 2 delstater eller regioner i Donbass-området, og han med afsæt i det ville prøve på at få, kan man sige, den permanente ejendomsret til Krim, ikke? Men at han har lavet en invasion i hele Ukraine, det har overrasket. Men har vi taget fejl af ham, som Jarl Fejling her skriver, var Putin rationel aktør, da du mødte ham, og tror du, han er rationel for tiden? Altså, er der sket noget med ham, eller har vi hele tiden i virkeligheden misforstået hinandens hensigter? Jamen, der er vel i virkeligheden flere spørgsmål i det. Jeg tror bestemt, at vi har taget fejl af ham. Altså, jeg kender ikke rigtig nogen, der har fantasi til at forestille sig, at han ville gøre det, han har gjort så voldsomt nu. Men han har også taget fejl af os. Der er jo ingen tvivl om, at han har... Jeg er helt sikker på, at han er blevet overrasket over det stærke gensvar, der faktisk er kommet. Vi så en tysk kansler, der holdt en historisk tale i Bundestag her for nogle dage siden. Og det var en historisk tale. Altså det der ord historisk, det er jo sådan et, der er blevet devalueret. Alt er historisk nu om dagen, men det her var historisk. Det var på linje med den tyske genforening, det var på linje med murens fald. Det, at der var en tysk kansler, som trådte ud af Nazi-Tysklands skygge, som har ligget tungt over Tyskland, selvom det er Europas rigeste land, så har det været sådan, at tyskerne ikke rigtig har ville engagere sig sikkerheds- og udenrigspolitisk med stort gennemslag. Og så har du pludselig en tysk kansler, som altså med 1 øre bevillinger til tysk forsvar, som dropper godkendelsen af Nord Stream 2,
som siger, at vi skal gøre os uafhængige af russisk gas, og det kan også godt betyde, at vi bliver nødt til at holde liv i nogle kulkraftværker lidt længere, end vi havde tænkt os, og vente med at udfase nogle A-kraftværker. Det var en historisk tale, og den tale og den her reaktion, både i Vesteuropa, men jo også USA, Australien og en række andre lande, hvor man nu i den grad har lagt Rusland på is, det tror jeg også har overrasket Putin. Det anden del af spørgsmålet, det er, har Putin forvandlet sig, og det mener jeg, at han har. Altså hvis man husker helt tilbage fra, da han blev præsident i første række, så var han jo en præsident, som havde gode relationer til George W. Bush. Han legede selv åben med tanken om, at Rusland under en eller anden form kunne blive en del af NATO. Og siden har han jo ligesom forpuppet sig mere og mere. Og jeg kan huske, at Angela Merkel engang sagde til mig, at når folkevalgte ledere, det var ikke møntet kun på Putin, men også på Erdogan i Tyrkiet, når i princippet folkevalgte ledere begynder at bygge store paladser til sig selv, så er der et eller andet, der er gået galt. Ikke? Han har jo også fået lavet den russiske konstitution, altså grundlov om, så han kan blive siddende langt ud over, hvad man plejer at kunne gøre som præsidenter i demokratier. Så der er jo sket noget også med Putin de år, der er gået. Og jeg tror, jeg spurgte dig om det for et par dage siden, fordi det, når man nu har været sammen med et menneske, det har du, du har mødt Putin af flere omgange over, gennem et årti, vil en 3-4 gange. Når du nu ser ham nu, siddende der ved bordet på størrelse med E45, ikke? Og siddende stirrende på en helt anden måde, end de billeder, jeg kan se fra Færgekro og andre steder, du har mødt ham. Altså, er der sket noget med ham? Det er ikke et psykologisk spørgsmål, fordi det er jo ikke lige din métier. Altså jeg er netop ikke psykolog, så den disclaimer skal jeg lige lave, men jeg synes nu, at jeg har sådan en rimelig menneskeforståelse, og jeg tror også, folk bare kan fornemme det intuitivt. Altså, der er langt fra den Putin, jeg sad med 3 timer på Færgekroen i Tivoli, for hvad er det, 10-11 år siden, hvor han udsatte sin flyafgang, først 1 time, og så 2 timer, og så 3 timer, fordi vi sad der, kun os to, og talte helt åbent om hans tid som KGB-agent i Østeuropa, og hvordan han nød at komme til København som et fristed. Jeg besøgte ham i Kreml på hans kontor, som var noget mindre end det, man nu ser i medierne. Og så til den Putin, man nu ser, som er enormt iscenesat som en zar, altså i nogle kæmpe montrøse lokaler, nogle rådgiver, der ikke kommer tæt på ham. Og det er jo ikke kun corona-angst, tror jeg, det er jo også en distance. Og jeg tror også, han bliver ramt af, at han tager formentlig ikke ret mange råd ned. Der ligger også nogle videoer derude, hvor han er i dialog med sine sikkerhedsrådgivere, hvor man kan fornemme på dem, at de altså er bange for ham, bange for at svare forkert, ikke? Og når du først sætter dig selv op på den pedestal, hvor den du omgiver dig med, det er rene ja-siger, altså, og ingen tør kaste en nuance ind på bordet, og ingen tør udfordre dig, fordi du har ryddet så meget op i det hele og sat folk i fængsel og givet dem champagne, hvad hedder det, champignonkuren, ikke? Jamen så bliver du også enormt sårbar, så er du alene beroende på dig selv, og det synes jeg, man kan fornemme. Sidste gang jeg mødte Putin, det er snart mange år siden, det må have været i 18, altså ved 100-året for markeringen af Første Verdenskrigs afslutning i Paris. Og der oplevede jeg altså en Putin, som også altså var isoleret i det selskab af europæiske ledere. Han interagerede ikke, som han gjorde i gamle dage. Han var sig selv, ikke? Så jeg synes godt, man kan fornemme, at også på det personlige plan, der er der sket en forandring til det værre. Når Julia Sørensen, som står hernede, frygter du, Lars, en atomkrig? Altså, når det er sådan nogle ting, som man begynder at tænke op i hovedet, så er det fordi, vi netop synes, vi har at gøre med en, som kan finde på hvad som helst, altså netop uden rådgiver, og altså, er det den samme tanke, du har, når du ser Putin? Tænker du, han kan finde på altså virkelig hvad som helst? Det har han jo allerede fundet på, men det der er værre. Jeg tror trods alt, at alting har en grænse, og jeg tror også, at der trods alt er ledende officerer i det russiske militær og andre folk, som vil trække grænsen, før der bliver trykket på nogen knap. Så det går jeg ikke med nogen personlig angst overfor. Men det er klart, at det er en Putin, der flasher musklerne, når han siger, at nu øger vi også det atomare beredskab. Det er jo for at true os og for at gøre os angste, altså både befolkningerne,
men jo egentlig også befolkningernes valgte politiske ledere, og det må vi jo ikke falde for. Altså, jeg er altså pænt godt tilfreds med den forening, der har været det europæiske gensvar, som også har overrasket mig, altså, og som har overrasket Putin endnu mere. Ikke? Altså, vi har haft lande i Europa, Ungarn, som er enormt eksponeret over for Rusland, som får alt deres energi fra Rusland, og som også har haft problemer med det med retsstaten og sat spørgsmålstegn ved nogle af de kriterier, Københavner-kriterierne, EU er skabt på. Men de har jo meldt sig på den rigtige side af den her streg, ikke? Og der skal vi bare blive stående sammen. Men atomvåben, det tror du alligevel ikke, at det kommer dertil. Det er slet ikke det, du tænker. Det tror jeg ikke. Altså, så langt rækker min fantasi ikke, fordi det vil jo starte noget, ingen af os tør at tænke på. Altså en stor krig, som også vil komme med tunge omkostninger for Rusland selv. Så det har jeg ikke fantasi til at forestille mig. Nyt spørgsmål fra Facebook derude, Jonas Eriksen, der siger, skal vi bidrage militært til hjælp til Ukraine, eller skal vi bare fortsætte med kun at udføre sanktioner, hvis det stod til dig? Ja, vi hjælper jo militært. Altså, vi træffede den beslutning, eller regeringen træffede den beslutning efter at rådført som udenrigspolitisk nævn, jeg var selv med til møde, at vi nu sender våben til Ukraine, panserværnsraketter, og det er historisk. Svenskerne gør det samme som et neutralt land. Finland gør det samme. Europa, altså EU, har for første gang, hvilket også er historisk, altså besluttet at give finansielt støtte til indkøb af militært udstyr. Så vi hjælper jo Ukraine militært. Det, der måske ligger i spørgsmålet, det er, om vi ligesom skulle gå ind, altså fuldt ind, og sende soldater til Ukraine. Og det skal vi ikke, fordi så har vi en eskaleret situation, hvor Europa er i direkte krig med Rusland, og så har vi noget, der potentielt kunne starte 2. verdenskrig. Men vi skal yde alt muligt militær opbakning til Ukraine. Det er jo ikke meget, vi har givet, 2700 panserværnsraketter. Jeg synes, vi skulle give noget mere. Jeg har jo foreslået, også corona uden sammenligning i øvrigt, en mente, at man i stedet for at have en situation, hvor det er den danske regering, der sådan skridt for skridt tager stilling til, hvad der skal ske, og så søger de opbakning i Folketinget, og så er der en række partier, der egentlig også gerne vil vise, de findes, og de foreslår nogle andre ting, at statsministeren indkaldte, kan man sige, ansvarlige danske partier og sagde, hvordan håndterer vi den her situation? Og jeg synes jo, det man skulle gøre, det var som et positivt gensvar på Scholz, at vi skulle øge bevillingerne til forsvaret lige nu og her, og så sætte en ramme af fra det, man under coronakrisen kaldte krigskassen, så vi viste, at vi havde noget øjeblikkeligt betalingsevne og vilje, og de penge kunne vi blandt andet bruge til at købe våben til Ukraine. At man samtidig skulle lave en slags principbeslutning om, hvad skal der ske med vores forsvarsbudgetter. Statsministeren sagde her til aften i God Aften Danmark, hårdt presset, eller aftenshowet var det vist, at vi skal op på de 2%. Det er 18 milliarder kroner om året ekstra. Det kommer man ikke lige på nogle få dage, men ansvarlige partier kunne træffe en principbeslutning, og så kunne de jo også blande blod på, at de sammen skulle finde pengene. Sådan synes jeg, man skulle gøre. Og udover at vi så har talt lidt Putin, vi har talt lidt om krig, så er der jo altså også en humanitær katastrofe. Der er flygtninge på vej fra Ukraine, og nogle af dem kommer måske vores vej. Og der er et spørgsmål her, som faktisk er ret hårdt fra Mohammed Akbari, hvor der står, er der forskel på en afghansk flygtning og en ukrainsk flygtning. Og det taler jo faktisk ind i en af de snakke, som er i de her dage. Altså, det er der jo ikke på det helt menneskelige plan, fordi hvis man bliver udsat for bombardementer eller militært angreb og mister sit hus og sit hjem og er nødt til at tage benene på nakken, så er man jo flygtning. Men så er vi nok nødt til at sige, at så er der alligevel en eller anden forskel, fordi der er jo forskel på at være en flygtning fra et nærområde og være en flygtning fra et sted langt, langt væk. Og Ukraine er jo vores egen baghave. Altså, det er et europæisk land. Det er et land, som Danmark også har støttet en lang årrække. Jeg har selv været der flere gange for at hjælpe dem til at udrydde korruption og få deres retsstat op at køre. Det er et land, som, hvor indbyggerne har visumfrihed til Danmark. Altså, ukrainere kan komme til Danmark. De kan være her 5 dage visumfrit.
Og derfor er der jo forskel på at komme fra sådan et land, hvor man sådan set ikke behøver at være flygtning for at komme her. Man kan bare komme her i 3 måneder, og så komme fra et sted ude i verden, som vi ikke har den her interaktion med. Så det er ikke, fordi der er forskel på mennesker, men der er forskel på omstændighederne, og der er Ukraine lidt noget andet. Det er man nødt til at sige, synes jeg, helt, helt åbent og ærligt. Og så er der et spørgsmål om sanktioner mod Rusland. Jeg skulle lige finde den, den er der. Hvorfor så hurtigt med sanktioner mod Rusland, men aldrig nogensinde sanktioner mod USA? Og det er jo den gode gamle krig mellem nogen i Danmark, som mener, det er USA-vejen, vi skal gå, og andre, der måske er en lille smule mere russisk sindet, eller det var ikke det, jeg ville sige, Mike, men nogen, der er på den anden, hvor de siger, jamen USA er jo også en hård stormagt og gør ting, som måske ikke er danske værdier. Så det er vel det, der ligger i spørgsmålet. Hvorfor er det, at vi aldrig sanktionerer USA? Jamen, USA er jo vores allierede. Det er vores vigtigste allierede. Vi har demokratiforståelsen til fælles. Det er USA, der hjalp Europa på fod efter 2. verdenskrig, og som med Marshallplanen sikrede, at et Europa, der lå i ruiner, ikke kunne brødføde sig selv, kunne komme på fødderne igen. USA er jo vores ven. Også venner begår fejl. Men der er jo forskel på, det tror jeg også på det helt personlige plan, hvordan man agerer over for en ven, der begår en fejl, og så en uven, der begår en fejl. Ikke? Så det er jo to helt forskellige stormagter i det omfang, man kan tale om, at Rusland er en stormagt. Det er vel i virkeligheden det, at de er blevet trykket på deres selvtillid, som det de var engang, da det var Sovjetunionen, der har skabt de her nærmest sådan zar-agtige drømme hos Putin. Så i min bog, der er der jo kæmpe forskel på USA og Rusland. Og når vi skal lave sanktioner, så er det jo fordi, at vi er nødt til at skabe et pres på magthaverne i Kreml og dem, der måske kunne nå Putins ører for at få det her vanvid stoppet. Det kommer så også med en pris til de menige russere, og det er selvfølgelig trist, fordi vi er jo ikke i krig med russerne. De lever jo med det regime, de har, hvor Putin ikke har magtet at få skabt den velstandsfremgang på linje med den, vi har oplevet i Vesteuropa. Men det afgørende er jo, at nogle af de der oligarker og dem med de mange penge, at de kommer til at føle, at det her altså, det har en pris. Fordi hvis vi skal sætte et håb til, at Putin på sigt kan fjernes, eller i hvert fald udfordres af nogen, der tænker mere rationelt, så er vi jo nødt til at ramme nogle af dem, der har en hård økonomisk interesse i, at Rusland agerer anderledes. Og derfor sanktionerne. Og jeg er godt tilfreds med, at de er faldet så prompte, og de har været så brede, som de rent faktisk er. Det er jo nogle store skridt, man har taget ved at lukke nogle af de russiske banker af. Vi har en russisk børs, der nu har lukket de sidste 3 dage, fordi de ved godt, at hvis man åbner for handel med deres aktier, så er der altså en kæmpe, kæmpe risiko for, at deres økonomi bliver virkelig, virkelig hårdt ramt. Rublen er allerede faldet helt, helt markant. Ikke? Så det er jo sanktioner, der virker. Stig Bundgaard skriver, hej Lars, hvis krigen nu breder sig, vil NATO så hjælpe Sverige og Finland, hvis de skulle blive invaderet? Jeg tror, vi vil jo gøre de samme ting som nu, og vi vil være over dem som nu, men lad os bruge det her spørgsmål måske til at tale en lille smule om det forandrede verdensbillede. Vi sidder her lige pludselig og taler om Sverige, vil NATO hjælpe Sverige? Det er sætninger, vi ikke havde taget i vores mund, medmindre det var Jørgen Revy for bare kort tid siden. Kunne du prøve at filosofere en lille smule over det verdensbillede, vi lige pludselig er åbnet for i de her dage? Jamen, det er jo et forandret verdensbillede. Altså, både NATO og Finland er jo ikke med. Undskyld, både Sverige og Finland er jo ikke med i NATO, og derfor er de jo ikke en formel del af det, man kalder musketereden, altså NATO-traktatens artikel 5, hvor, som jo er en for alle, alle for en, og hvis ikke NATO-land angribes, så er det et angreb på NATO. Det er Finland og Sverige jo formelt ikke. Men de indgår jo begge i forskellige militære sammenhænge, og det gør de også i det, der nu sker i øjeblikket, hvor vi jo altså over de seneste år, fordi det er jo ikke sådan, at vi har været helt uforberedt, men altså over de seneste år har styrket forsvaret af Europas østlige flanke. Og der er jo lavet nogle militære konstellationer, hvor de her lande i forskellige sammenhænge også indgår i.
Og det vil jo betyde, at hvis der pludselig kom, kan man sige, russiske angreb på finske eller svenske soldater, der indgår i den her konstellation, så vil det jo også kalde på et NATO-gensvar. Men det er et ændret verdensbillede. Altså, jeg er jo så gammel, så min politiske verdensopfattelse er jo skabt med Berlinmuren. Altså, jeg var jo ung i et delt Europa, og jeg kan jo huske, da Berlinmuren faldt. Jeg kan huske, da jeg var i Nordkorea nogle måneder før i sommeren 1989, hvor unge mennesker fra Tjekkoslovakiet, hed det jo dengang, og Polen og Østtyskland, de begyndte at ture, viske om frihed og demokrati. Jeg kan huske, da muren faldt, og der var historikere, der sagde, nu slutter historien, nu er liberal demokrati sejret. Jeg kan huske Østudvidelsen, hvor de nye lande kom med i Europa, og jeg kan huske den eufori, der var. Jeg kan også huske en Putin, som var i København, og som gerne ville lave samhandel, og vi rustede dansk erhvervsliv til at investere mere i Rusland, og lige så meget den anden vej. Og vi troede alle sammen, der var sådan en håbefuld fremtid uden ufred. Ikke? Og i det lys, så er det jo et kæmpe, kæmpe tilbageslag, at Putin nu har trukket nyt jerntæppe ned. Det går så længere mod øst end det gamle, men det går der. Og der er jo en kæmpe risiko for, at vi nu får termefrost og en ny kold krig. Så det er et ændret verdensbillede. Vi har mange år haft globalisering og haft en forståelse af, at vi kan handle frit i hele verden. Og lige pludselig, så er der sættes der store spørgsmålstegn ved det. Og det er jo ikke kun Rusland, det er jo også Kina. Så vi kommer til at leve i en ny tid. Og det er også det, der kommer til at udfordre os. Så jeg bare må nævne altså, to ting, som er helt åbenlyse, vi kommer til at skulle forholde os til. Så er det ene jo det forhold, at vi er nødt til at investere mere i vores eget direkte forsvar. Vi bruger 1,5% af vores BNP på forsvaret. Vi åbnede forsvarsforliget i sidste valgperiode, lagde et år mere på, øgede bevillingerne. Men vores NATO-forpligtelse lyder på 2%. Og alle siger nu, 2%, 2%, lad os komme op på 2%. Og det er sådan set jeg også enig i, men der følger altså en regning på 18 milliarder kroner mere om året, den skal betales. En anden ting, det er jo den grønne omstilling. Den er vi i gang med. Men det er klart, at hvis vi skal gøres uafhængige, nu taler jeg her om hele Europa, uafhængige af russisk gas, så skal der jo mere tempo på det. Det kommer til at koste penge. Altså, det kommer også til at koste flere penge, også i Danmark, end det man kalkulerer med. Og hvis vi bare skal samle de to sådan helt konkrete regninger op, mere sikkerhed, mere grøn omstilling, så kommer det også til at udfordre os herhjemme på en meget, meget praktisk måde. Lige nu er vi jo alle sammen dybt optaget af det her, og kæmpe respekt for alle de danskere, der samler tøj og penge ind og kører ned til grænsen og henter ukrainer og siger, at vi skal lukke Ukraine ind i Europa og hellere i morgen end i går, eller hellere i går end i morgen. Kæmpe respekt for det, men vi skal også være ærlige og sige, at på et eller andet tidspunkt, så kommer politik jo også til at handle om alle de andre ting. Trykket på vores sundhedsvæsen, ønsker om, at vi skal gøre noget mere for vores ældre, at vi skal have udbygget vores infrastruktur og den slags ting. Og det skal vi så håndtere, samtidig med, at vi får en kæmpe forsvarsregning, og forudser jeg, altså en stor regning på den korte bane for den grønne omstilling. Vi kommer til at stille nogle nye krav til os selv. Og set med mine øjne, så betyder det jo også, at alt det, moderaterne er stiftet på, nemlig at isolere yderfløjen og prøve at få nogle ansvarlige partier ind omkring midten til at træffe nogle beslutninger, der trækker ud i fremtiden, at det bliver bare understreget på grund af alt det her. Vi har en Enhedsliste, som for hvem det nu er gået op for, at der står i deres partiprogram, at vi skulle melde os ud af NATO, og det diskuterer de flittigt med sig selv. Vi har Dansk Folkeparti, som synes, vi skal melde os ud i EU. Nu har vi så et samlet Europa og en understregning af, at vi har brug for endnu mere tæt europæisk samarbejde, og ikke det modsatte. Og derfor viser det jo med al ønskelig tydelighed, at de her løsninger kan jo ikke findes i den røde familie, og de kan jo ikke findes i den blå familie. Det kræver et eller andet tættere samarbejde hen over midten. Og nu ved jeg godt, at jeg snakker længe, men det er vigtigt det her. Det er jo fantastisk at opleve en tysk kansler, som er afsæt i en regering, der består af liberale og grønne og socialdemokrater, noget man troede ikke kunne hænge sammen for kort tid siden. Nu rent faktisk med afsæt i den koalition, er en tysk kansler, der virkelig træder i karakter og siger, at nu er der noget, vi er nødt til at gøre helt anderledes i Tyskland. Og det burde jo kalde på et tilsvarende dansk gensvar, hvor vi sagde, jamen vi er meget mere udfordret som land nu, end vi var. Både sikkerhedspolitisk, men også økonomisk,
Vi skulle lave et strategisk tæt samarbejde, hvor vi fik truffet nogle af de her tunge beslutninger i fællesskab, sådan så de holdt vand, også på den anden side af et folketingsvalg, eller på den anden side af det næste folketingsvalg. Og der fik du så svaret på det spørgsmål, som Niels Henrik Hoffmann har her, hvor der står, hvad kommer det her til at betyde for næste folketingsvalg? Jeg tror faktisk, at det var det, du lidt besvarede nu, at det her det har indflydelse også på dansk politik, når verden forandrer sig så voldsomt, som den gør. Vi har få spørgsmål igen. Der er kommet rigtig mange. Det skal jeg lige hilse at sige. Vi kan jo ikke nå dem alle sammen. Nogle af dem handler sikkert også om Marrakesh. Det må jeg skålet lidt over, fordi det er jo altså ikke det, det handler om i aften. Det er en helt anden landsdel. Jesper Madrasia Markusen siger, dit bedste bud på, hvordan krigen ender. Det var måske et ret godt spørgsmål lige at slutte på. Et svar har du næppe. Men et bud? Nej, fordi at der er jo en ubekendt her, og det er jo, Putin, altså, som vi på alle måder nok ved for lidt om, både hvad hans egne planer er, men jo egentlig også, hvad er det for et miljø, han agerer i. Altså, jeg er helt sikker på, at der findes russiske officerer, og der findes folk i den russiske elite, og man begynder også kunne se det pippe lidt frem blandt nogle kunstnere og nogle sportsfolk, som tør åbne munden en lille smule, som sætter stor spørgsmålstegn ved det her. Der er russiske unge mænd, der mister livet. Det er endnu ikke åbnet og gennemskueligt for russerne, som jo bliver udsat for propaganda. Så det er ligesom et scenarie, at noget af det her kommer for en dag, og der kommer et pres på Putin, der tager temperaturen ud af det her. Men det er jo ikke til at vide. Risikoen er vel den, at han får sat sig på Ukraine under en eller anden form. Hans plan var vel, at det skulle gå hurtigt, og han skulle vælte det styre, der er dernede, og han skulle sætte nogle marionetter ind. Det kommer ikke til at gå så hurtigt, som han havde tænkt sig, hvis der overhovedet kommer til at ske. Jeg synes, den ukrainske forsvarsvilje er jo helt forbindelig. Man bliver jo helt lamslået over det mod, der udvises. Og derfor kan det jo også godt være, at det her det bliver sådan en slags Afghanistan-lignende situation, hvor russerne, fordi de har en eller anden form for militær overmagt, får en eller anden kontrol over Ukraine, men jo ikke den totale kontrol, og hvor Ukraine derfor en lang periode fremover vil være altså et tungt konfliktområde. Og så får vi jo den her permafrost, hvor det fryser til i en lang periode. Det er jo et realistisk scenarie. Mere håbefuldt må man jo tro, at den her massive europæiske opbakning til Ukraine, kombineret med det mod, de har, at det får nogle mennesker omkring Putin til at tænke anderledes, end han gør. Og så er vi jo inde i et eller andet, hvor det her det er starten på enden for Putin. Men det er helt uoverskueligt. Så det, man vel bare kan sige, det er, at det her det udfordrer os. Altså, det udfordrer os for alvor. Og det er ikke noget, der forsvinder om kort tid. Det er en reel udfordring, som vi er nødt til at samle op. Sigge Sadic, han spørger, hvad vil du have gjort anderledes end Mette Frederiksen den sidste uge? Og det er jo ikke fordi, at du skal begynde at lege, at du sidder der og alt muligt andet godt, men du var jo inde på det tidligere. Det handler for dig om at lave et større samarbejde mellem de her partier. Men kan du prøve en gang til? Ikke at sige det samme. Hvordan ser det ud af det? Jamen altså grundlæggende synes jeg jo sådan set, at regeringen har gjort det her godt. Jeg synes jo også, det har været godt, at vi har fået en ny forsvarsminister, det er nødt til at sige, som også i sit samspil med de andre partier, det gælder også mig selv, jeg skal til møde i forsvarsministeriet i morgen tidlig, har sagt over for regeringen, at selvom vi ikke er et parti før til grundlovsdag, så synes jeg, at det her det er meget, meget vigtigt, og jeg vil gerne være med i de her diskussioner, der handler om, hvad betyder det her for dansk forsvar, den her diskussion, der er startet med nyt forsvarsforlig og andet. Og det har Morten Bødskov taget pænt ned og inviteret til i morgen tidlig. Så jeg synes, at han agerer klogt, det vil jeg gerne sige. Og indholdet af de beslutninger, der er truffet, altså hvor vi fra dansk side har presset på sanktionerne og står skulder med skulder med de andre derude, at luftrummet er lukket ned, at vi har sendt ikke mange, men dog alligevel, militært udstyr til Ukraine, det har jeg ikke noget at sætte fingeren på, det synes jeg er godt. Det, jeg er en lille smule bekymret ved, det er, om vi kommer til at opleve sådan en konkurrence blandt partierne om, lad os gøre noget mere. Altså, lidt ligesom corona uden sammenligning, hvor
statsministeren jo gjorde det, hun trak det hele op på sit bord. Jeg sagde, prøv nu at samle de partier, der har været med til at tjene de penge, der nu skal bringes i spil, om en strategi, hvor alle er ligeværdige med. Fordi hvis folk får følelsen af, at de ikke er ligeværdige med, så er det jo, at der kommer den her konkurrence. Så har du en forsvarsminister, der går ud for døren fra Udenrigspolitisk Nævn og siger, at vi har bedt forsvarschefen om at se på, om vi har noget militært udstyr, men det ser ikke lige nemt ud. Og så står der nogle andre politikere og siger, at det er for dårligt, vi må kunne sende nogle våben. Så lukker regeringen luftrummet, og så står nogen og siger, i stedet for at sige, det er vi enige i, så siger det burde du have gjort i går. Altså, så bliver det sådan en jagt på at gøre noget mere. Det er også det, man oplever omkring de her 2%. Nu skal vi bare have 2% i forsvarsbudgettet, det skulle hellere være i går end i dag, uden at have en ansvarlig diskussion om, hvor skal pengene komme fra. Hele den her diskussion om at lukke Ukraine ind i EU, det skal vi også gøre hellere i går end i dag. Jeg minder bare lige om, at de forbedrede muligheder, vi skabte i min statsministertid for, at ukrainer kunne komme til Danmark og arbejde, dem lavede regeringen om, da de kom til at gøre det sværere for ukrainer at komme til Danmark og arbejde, ikke? Og nu er der så sådan en helt anden situation, hvor man siger, kom bare alle sammen. Altså, det går meget, meget stærkt nu. Det er ret meget på speed. Og der tror jeg sådan set, af hensyn til, kan man sige, kvaliteten af beslutningerne, men også af hensyn til at få befolkningen til at følge med, at der ville det være klogere, hvis statsministeren havde indkaldt partilederne til et møde og sagt, der er en helt ny situation. Det her kommer til at løfte sammen. I stedet for, at vi nu får en konkurrence om, hvem kan foreslå flest forøgede forsvarsbevillinger i morgen og i overmorgen, skulle vi så ikke prøve at blive enige om at lave en ekstraordinær bevilling lige nu og her, forpligte hinanden på en principbeslutning om, at vi skal nærme os de der 2%, få noget ro på, og i øvrigt også binde hinanden til, at når vi så på et tidspunkt skal ud og finde 18 milliarder sammen, så gør vi det også sammen. Ikke? Det tror jeg nok, jeg ville have gjort anderledes, men de konkrete beslutninger, regeringen har truffet, dem har jeg fuldstændig respekt for, og også givet opbakning til i Udenrigspolitisk Nævn. Der er flere, der på hver deres måde spørger, hvordan du selv ville prøve at finde de her 18 milliarder kroner. Nu er det jo altså virkelig, virkelig mange penge. Det svarer jo til en minkskandal, og det er hvert år. Så det er rigtig, rigtig mange penge, vi skal op og finde hver eneste år. Og jeg synes, du har været nuanceret en lille smule inde på det, men der er alligevel rigtig mange, der faktisk spørger om det her, for vores økonomiske situation vil jo forandre os, både på grund af de 18 milliarder, men jo samtidig på grund af et pres i forhold til et forandret verdensbillede. Det er også et rigtig godt spørgsmål, og det er jo ikke nemt at give et meget, meget hurtigt svar på. Men jeg tror, at det, jeg vil gøre, det vil jeg sætte mig ned og sige, vi har i Danmark noget, der hedder en 2025-plan, sådan en økonomisk plan, der løber frem til 25. Jeg vil sætte mig ned og sige, at vi er nok nødt til at tage det længere lys på. Altså, hvordan skal dansk økonomi se ud fra nu af og frem til 2030? Og nu bliver det lidt teknisk det her, men i de der mellemfristede planer, vi har arbejdet med indtil nu, der har vi hele tiden arbejdet med, at det år, hvor planen løb ud, der skulle vi have det, der hedder strukturel balance på vores budgetter. Og der er der meget økonomisk rådgivning og andet, der peger på, at vi faktisk har et overholdbart økonomi i Danmark. Så der kunne man måske godt sige, jamen skal vi nu styre efter balance, eller kunne vi styre efter at have et strukturelt underskud på for eksempel en 0,5% af BNP? Det kunne man ansvarligt godt gøre, hvis man var tilstrækkeligt mange ansvarlige partier, der var enige om det. Så ville man have et andet pejlemærke, og så ville man få frigjort et større råderum. Men det giver kun mening, hvis de samme partier så også binder sig til masten på at føre en reformpolitik, der er med til at gøre Danmark rigere. Jeg ved ikke, om jeg kan finde på et hurtigt billede her, men altså, det er jo et eller andet med, at økonomien er jo ligesom en lagkage. Ikke? Og så skærer man nogle stykker ud, og vi kommer til at skulle skære et stykke, der er større end det, vi har i dag, ud på forsvar. Og vi kommer til at skulle skære et større stykke ud af den her lagkage, der hedder grøn omstilling. Og hvis vi går og skærer i den samme lille lagkage, så bliver der jo altså mindre kalorier i resten af stykkerne. Og derfor så går øvelsen jo ud på at gøre lagkagen større. Altså, den skal skæres ud i nogle skiver, men den samlede lagkage skal være større. Det vil sige, at vi skal have noget vækst i vores samfund. Og det kræver nogle reformbeslutninger. Det har jeg også nogle bud på. Det bliver for langt i aften, men det har jeg nogle bud på. Så min pointe er jo den, at hvis man sidder med nogle partier og siger, at vi skal skære et større stykke ud af lagkagen til det grønne, og med nogle andre partier siger, at vi skal skære et større stykke ud af lagkagen til forsvar, og med nogle tredje partier siger, at vi skal skære et større stykke ud til sygehuse og hvad ved jeg, uden at de samme partier siger, at vi tager også lige et ansvar for sammen at bage den her kage, så er det går galt. Ikke? Så der er jo brug for en langsigtet
velkonsolideret, altså også politisk velkonsolideret økonomisk plan, som håndterer de her samlede udfordringer. Det er nok det svar, jeg kan give her i aften. Og der er flere, der er rigtig, rigtig mange spørgsmål, og jeg tror, vi kunne blive ved meget længe, men hvis vi sådan kobler dem sammen, så er der en type spørgsmål, der handler om, hvor lang tid vil det her vare ved? Og det er jo selvfølgelig svært at svare på, en uge, en måned, det kan i virkeligheden også jo vare år, vi har set før, når borgerkrig opstår og meget andet. Hvad er din vurdering egentlig? Hvordan, det er jo rent gætværk, så det er jo næsten unuanceret at sidde og svare på, men hvad er det, du kunne frygte? Jamen, altså, jeg kan jo ikke sige noget om, hvordan den aktuelle militære situation i Ukraine udvikler sig, og hvornår den finder et eller andet leje. Hvad enten det så er, at det hele det bliver rullet baglæns, det er svært at se for sig, eller at der kommer et fastlåst billede, hvor der kommer sådan en Afghanistan-lignende situation, hvor russerne forsøger at have kontrol over det, men de bliver hele tiden udfordret. Det er jo ikke til at vide. Men jeg kan sige med sikkerhed, at den her udfordring, det skaber, altså i forhold til at gøre sig fri af russisk gas og være i lommen på et despotisk Rusland, og det med, at vi skal stille større krav til at kunne passe på vores egen sikkerhed, det er kommet for at blive. Altså, det er ikke noget, der forsvinder. Det er ikke noget, hvor man kan sige, jamen, nu bliver der fundet en fredsløsning i Hvide Rusland om en uge ved et eller andet møde, og så er det koblet af. Det er kommet for at blive. Og det er kommet for at blive, fordi det var der allerede før. Altså, det her med, at Europa skal passe bedre på sig selv, det var jo noget, vi i sin tid aftalte med Obama. Det var noget, Donald Trump i den grad artikulerede i skylder, sagde han, og han satte spørgsmålstegn ved artikel 5. Hvis I ikke betaler noget mere, så er I ikke beskyttet i USA. Nu er han væk, men der kan jo komme en Donald Trump-lignende præsident igen. Det kan man jo ikke vide med sikkerhed. Amerika er et dybt delt folk. Så den udfordring, den er tydeliggjort af det her. Altså, den er nyaktualiseret af det her, men den er der. Og den er der også, når den her Ukraine-sag er løst. Og det med ikke at være afhængig af fossile brændstoffer, hvad end de nu kommer fra Rusland eller fra OPEC-landene, det er jo også en udfordring, der var der. Den er så tydeliggjort af det her, og den er nyaktualiseret af det, men det er en permanent udfordring. Så de her to ting, vi har talt om i dag, at vi skal have en større betalingsevne til den grønne omstilling i hele Europa, og vi skal bruge noget mere på vores militær og vores egen sikkerhed, det er langsigtede udfordringer, de er kommet for at blive. Og vi vidste også godt, de var der før. Det vidste man også på Christiansborg. Man talte måske ikke så højt om det, fordi valgkampe handler ikke om det. Det handler om flere sygeplejersker, flere skolelærer, flere cykelstier. Men det nye i situationen er jo, at det her er kommet med så stor en kraft, at det kan man ikke pakke væk igen om 6 måneder og sige, nu skal vi bare have en valgkamp om Arne-pension eller selv flere sygeplejersker. Vi er nødt til at tage det her rigtig, rigtig alvorligt. Vi valgte i aften, at det skulle handle om Ukraine, at der er andre ting, som vi må vente en lille smule med. Der er stadigvæk vigtige ting at tale om, og vi skal nok komme tilbage til det i kommende webinarer, men i aften var Ukraines snak, en snak i Ukraines navn. Og tak for mange spørgsmål. Vi nåede ikke dem alle, men vi prøvede at bundle dem, så vi fik et nogenlunde billede på, hvad det er, i hvert fald i Lars' øjne, at den her verdenssituation, den har forandret. Nu kan I jo deltage på Zoom i kafferummet. Det er jo sådan en tradition, vi har i det politiske mødested, at man, efter vi har siddet her, så kan man gå over i kafferum og sidde virtuelt. Det var under corona, det kom. Nu kan vi jo faktisk mødes i virkeligheden, men det er svært, hvis man kommer både fra Skagen og fra Falster, og sidde der og drikke kaffen og få nogle gode snakke. Det kan I gøre i kafferummet. Og udover det, så vender vi jo altså tilbage med webinarer i hver eneste onsdag, enten i Tingstedet eller her med os to. Tusind tak for spørgsmålet. Tak, Lars. Selv tak. God aften til alle. God aften til alle.